Hej og velkommen til Samson Managels YouTube kanal. I dag skal du kan da ikke bare gå i gang uden mig. Nå. Hej og velkommen til den her video. I dag der har jeg min bror med endnu en gang, og vi har fået nogle bestemte briller på. Og hvorfor har vi det? Det er fordi at vi i dag skal lave, eller vise jer 5 fede partytricks, som I kan bruge, når I er til party. Ligesom os. Og vi går bare stærkt i gang med den første. Udover at jeg ikke har nogen anelse med det her, vi skal lave. Det ved jeg. Første partytrick er, du står i byen, du har glemt din oplukker, du skal have dine briller på. Nå ja. Du har glemt din øloplukker, men du har et stykke papir i baglommen. Og så tænker man, den kan jeg godt få op. Hvordan? Altså man kan godt få papiret op af baglommen. Her, du skal åbne øllen nu med din stykke papir. Med mit papir? Ja. Har du nogen anelse om, hvordan man gør? Ja. Ja. Det er jo mig, der laver partytricks video. Nå, altså du har erfaring med det måske. Du er da på rette spor. Ja. Ja. Ladies and gentlemen, this is my phone number. Au, Du er da meget tæt på. Tricket til det her partytrick er, papiret skal foldes nok gange til, at det bliver hårdt. Så er det en. Au! Kan vi gøre det? Nej. Jeg kan sgu da heller ikke. Jeg har altså set, det kan lade sig gøre, så det burde altså godt kunne. Åh, shit. Shit, jeg glemte min taske. Okay, jeg snød. Jeg kan ikke finde ud af det. Jeg kunne, han kunne ikke. Til det her partytrick skal du bruge en tallerken og et romantisk stearinlys, som er tændt. Så jeg lige at spise. Ej, for pokker! Kom lige til at spille lidt ud på din mad, som var færdig. Ej! Hvad fanden er det? Hvorfor spiller du julebryg ned i din mad? Det kan jeg fikse. Så placerer jeg stearinlyset ned i her. And let the magic happen. Hvad sker der lige her? Bliver suget op i glasset. Voila, mine ladies and gentlemen. Hvad er det vildt? Øllen er blevet trukket op. Øllen er blevet trukket op i glasset, så dermed kan jeg nu sige skål. God nytår. Godt nytår. Jeg er ikke lige ret med, at der vil være så meget røg. Videre til næste partytrick. Til næste partytrick skal man bruge 2 øl og en 100 kroner seddel. Eller mere, eller mindre. 100 kroner sedlen er fanget imellem de 2 øl. Så siger man til sin ven, modstander, marker: du kan få 100 kroner sedlen, hvis ølene bliver stående, hvor du tager 100 kroner sedlen. Du må kun røre 100 kroner sedlen. Kom nu! Flækket? Det flækkede ikke, men du kunne ikke gøre det. Så er det her, jeg viser dig, hvordan du kan vinde det. Jeg håber, jeg kan det. Jeg smadrer din tallerken. Og den fik næsten ikke det hele med. Stoppet med at filme. Bummelum. Sådan skal det gøres. Kuff. Pengene er din vej. Næste partytrick. Flæk et æble. Med hovedet. Med hvad? Hænderne. Med hænderne? Ja. Det er sgu da nemt. Lad være med at sige, du kan gøre det. Selvfølgelig kan det det. Kan du? Jeg fik kramt i låret. Kom nu, det kan godt lade sig gøre. Jeg skal gøre det før. Nej. Nu gør jeg det. 3, 2, 1.
Boom! Sker der? De er også råden. Skal jeg flække dit også? Det kan jeg ikke. Så er der sgu æble. Det kan jeg ikke. Gør det. Ses! Og ja, du stærker. Sidste partytrick. Sidste partytrick er den, der er aller nemmest at lave til en fest. Det er de ting, man altid har på sig. En CD og en lighter. Ja. På med brillerne, for det her det er ved at blive farligt. Okay, kom bare. Det smelter nu. Mere. Vi må igen. Og så gør den... Det skal virke. Se, hvor jeg er på vej hen, Niels. Ja. Wow, du gjorde det! Sluk lighteren. Nå ja. Yes! Sådan skal det gøres. Og på den måde slutter vi Party Tricks Video af med. Kender du det der, som mor pakker for eksempel en agurk i eller sådan noget? Prøv at se. Putter du bare agurken i her, så... Og med det sagt, slutter vi den her 5 Party Tricks af for den her gang. Husk at smide et like for den her crazy. Det er faktisk lidt dem der er på motorvejen. Og for smadret til lærken. Op for en, ja, smadret til lærken. Smid et like og hop ind og følg mig på Instagram, der sker en masse løjer. Og så ses vi jo bare i næste video. Thanks for watching!